Hey guys, og rigtig hjertelig velkommen til den her video. I dag skal vi lave noget mad. Jeg får simpelthen så mange forespørgelser fra jer omkring alle mine madvideoer. Så jeg tænker faktisk i dag, at det er på tid til endnu en omgang af What I Eat in a Day. Vi starter med morgenmaden, hvor vi i dag skal lave en lækker acai bowl. Jeg har lined op herovre med de forskellige ingredienser. Vi har noget granola, noget kokos, banan, nogle bær, havremælk og noget mynte, og selvfølgelig noget acai. Jeg synes egentlig bare, vi går i gang med første step. Jeg har lige puttet en halv banan i blenderen her, som har været fryseren over natten. Det gør simpelthen, at selve acai-bowlen får sådan lidt mere kold og lækker konsistens. Så tager jeg endnu en halv banan her, som jeg lige slicer. Den sidste halve banan, det gemmer vi lige til noget topping, så den får bare lige lov til at ligge der. Så skal vi have nogle bær i, og til det bruger jeg nogle blåbær. Man kan også bruge nogle jordbær, det kommer sådan an på, om man bedre kan lide den syrlig eller for sød. Jeg kan godt lide, at den ikke er for sød om morgenen. Så der bliver en god handfuld blåbær i. Og så putter jeg bare lige lidt af de her lidt syrlige bær i, så den igen ikke får en alt for overdrevet sød smag. Så skal vi have noget havremælk i. Man kan selvfølgelig også bruge noget helt almindelig mælk. Jeg drikker bare ikke rigtig mejeriprodukter, så jeg bruger havremælk og synes, det har en dejlig, sådan rund og fyldig, ikke så sød smag. Der putter jeg bare lige mælk i, sådan, så det dækker halvdelen af blandingen. Det skal nemlig ikke blive for flydende. Og så skal vi have noget acai, og der bruger jeg sådan cirka 3 teskeer. Så er blandingen faktisk ved at være færdig. Man kan selvfølgelig også putte noget avocado i. Det har vi desværre bare ikke lige i køkkenet i dag. Men avocado giver en masse god fugt og fedt og mætter sådan lidt længere. Så det er en god idé lige at putte i, men det har vi ikke i dag, så nu blender vi bare. Så er det færdig morgenmad. Så er blandingen blevet færdig med at blende, og i mellemtiden har jeg lige fået skåret den halve banan ud, plukket noget frisk mynte, sat noget kokos frem og en granola. Så det der sker nu, det er simpelthen, at vi tager blandingen her og putter ned i skålen, og så skal vi simpelthen bare dekorere det. Morgenmad. Man kan jo dekorere med hvad som helst, når det kommer til de her acai bowls, eller generelt bare fruity bowls. Det er jo kun fantasi, der sætter grænser, og det er meget en smagsag, hvordan man kan lide det, om det skal være sødt, eller surt, eller saltet. Jeg kan godt lide sådan en god kombination af, at det er lidt sødt fra bananen, så er der lidt friskhed fra mynten, og den her mysli gør det lidt crunchy og saltet, og nu synes jeg egentlig bare, at jeg vil få spist noget morgenmad og komme ud af døren. Så vi ses lidt senere. Så er det vist blevet tid til noget frokost. Jeg er blevet mega sulten. I dag skal det gå lidt hurtigt, fordi at jeg skal ud til noget mødehalløj senere. Så jeg har faktisk planlagt bare at lave en lille nem salat. Så lad os hoppe op i køkkenet. Jeg har lige lagt lidt op. Vi skal lave noget salat i dag. Noget med noget spidskål, noget der mætter rigtig godt. Men også noget, hvor der er noget proteiner i. Jeg spiser rigtig meget kød. Eller faktisk slet ikke noget kød. Så derfor så skal vi bruge noget tun i dag. Vi skal bruge noget mango. Det er også lige gjort klar. En gulerod her, en rød chili og nogle friske koriander. Og det vi starter med at gøre, det er faktisk bare lige at snitte kålen. Så lad os bare komme i gang. Så er der guleroden her. Den skærer vi bare lige op i nogle stykker og kommer også oven i salaten. Så tager vi noget tun i vand. I ved godt, mange af jer, at jeg ikke er stor fan af at spise dåsemad, fordi der simpelthen er så meget hormonforstyrrende og kviksøl og alt muligt andet skidt i. Men der er også nogle gode ting i og nogle proteiner, som man skal huske at have i dagligdagen. Så en gang imellem så spiser noget tun, og jeg synes, det smager sindssygt godt. Så det er sådan lidt min guilty pleasure. Den kommer faktisk bare lige oven i salaten her. Så tager vi noget mango. Så tager vi en rød chili her, og den snitter jeg bare lige op. De er ikke særlig stærke, men det er bare for at give det lidt smag. Til sidst plukker jeg bare lidt koriander, som jeg også bare lige drysser fint ud over. Jeg ved godt, at koriander, det er der mange, der har det sådan lidt ambivalent med. Enten så elsker man det, eller så hader man det, fordi det har en lidt speciel smag. Men jeg kan godt lide det, og jeg synes, det går rigtig godt sammen med tun. Og generelt sådan med friske grøntsager og salater. Der var lidt koriander i, men det kan man jo bare lade være med på lige, hvis man ikke er så glad for det. Så tager jeg lidt havsalt her og kører ud over. Lidt peber. Jeg føler helt lidt tv-køkken, det her. Det eneste, vi bare lige mangler nu, det er en lille smule dressing, og så er den faktisk klar til at blive spist.
Så det er faktisk en mega nem frokost, vil jeg selv sige, som holder en rigtig godt mæt på grund af kålen og proteinerne fra tunen. Og så har man lidt det her søde fra mangoen. Så der er sådan en god blanding af det hele, som holder dig kørende i lang tid. Så den kan jeg klart anbefale jer at prøve at lave. Lad os få noget dressing. Til dressing der bruger jeg sådan en lille smule af den her sorte balsamico, som jeg bare kører ud over her. Det er vigtigt, at balsamicoen ikke får den der dominerende effekt. Det er bare lige for at give det en lille smule taste. Og så er der olien her, som bare sådan kæder salaten godt sammen og gør den lidt mere lækker og rund at spise. Bon appetit, så er der faktisk mad, og jeg vil nu hoppe ind på kontoret og spise. Jeg ved godt, man ikke må spise, mens man arbejder. Så glemmer man at tygge maden, siger min mor. Men det er vi nødt til i dag. Så guys, vi hopper på kontoret. Så ses vi bare lidt senere op i køkkenet til noget aftensmad, guys. Jeg vil arbejde lidt videre. Så er det blevet aften, og jeg er lige kommet hjem efter verdens længste dag. Og jeg har lige fået mig dejligt varmt bad, vasket mit hår, hoppet noget hyggetøj. Og nu skal vi simpelthen lave en rigtig lækker pastaret, som jeg vil våge på at stå kun tager 5-10 minutter at lave. Vi skal i dag bruge noget blomkål, vi skal bruge noget squash, og vi skal bruge chili og noget frisk hvidløg. Og så skal vi også have nogle pinjekerner og... Ej, jeg får glemt de her fuldkornslinguine i. Og hvordan vi skal lave retten, det skal jeg nok vise jer lige om lidt. Det sjove ved den her ret, det er, at det er faktisk en ret, jeg lavede rigtig meget, da jeg flyttede hjemmefra. Fordi at den er super billig at lave, den smager super godt, og så tager den ingen tid at lave. Så det er en genial ret i en travl hverdag, hvor man stadig gerne vil være lidt sund og have nogle fibre, men det skal ikke koste en million. Men det må godt smage godt. I dag har jeg kun fået acai-bowl, så har jeg fået en tuesalat til frokost. Derfor så tænker jeg, at jeg vil lave en ret, der mætter lidt mere og har nogle fibre. Og det har de her fuldkornspasta linguine halløjsager. Så lad os gå i gang med at lave retten. Det vi starter med at gøre, det er, at jeg lige snitter mine to hvidløg, som jeg har gjort klar her, sammen med den friske chili. Mens jeg snitter de her ting, har jeg sat noget vand til at koge herovre på komfuret. Jeg vil lige smide pastaen til at koge, fordi vi skal nemlig have 6 minutter. Pastaen lige får lov til at stå og koge herover, så skal vi til at svitse noget hvidløg og noget chili herover på panden. Jeg giver den lige en god omgang olie her. Hvidløg og chilien får bare lov til at stå her på et lavt blus. Og stille og roligt lige blive svitset. Og imens det svitser, så skal jeg lige min squash her. Der bruger jeg en halv squash. Så tager jeg sådan cirka det, der svarer til et halvt blomkålshoved. Fordi vi skal også have ristet nogle økologiske pinjekerner. Der bruger jeg sådan cirka en halv pose, og det kommer bare på panden her. Vi bruger hele posen i dag. Der var ikke så mange i. Op på panden sammen med hvidløgene og chilien kommer blomkålen og squashen. Så får det bare lov til at stå og svitse her på mellemhøj varme, og det dufter så dejligt med hvidløgene og chili bliver varmet i olien sammen med grøntsagerne. Bruger jeg lidt sort peber. Lidt mere chili. Det kan man bare undlade, hvis man ikke kan lide, at maden bliver for stærk. Vi spiser bare rigtig stærkt herhjemme. Og noget havsalt. Så får det lov til at stå et par minutter mere, og nu skal vores pasta faktisk af, kan jeg se. Så er grøntsagsblandingen så småt ved at være klar, som I kan se. Dufter helt fantastisk. Pinjekernerne er klar. Jeg tager egentlig bare min pasta her og smider den op i retten. Voilà. Den får en lille smule olie mere, bare lige for at få retten til at hælde bedre sammen. Det vil jeg simpelthen bare lige drysse ud over retten. Og voilà, så er der simpelthen mad til 4, men vi er kun 2. Der er i hvert fald masser af mad, og jeg er sikker på, at vi nok skal blive mætte. Så nu er vi lige fordækket noget bord, og så skal vi faktisk bare spise. Er du sulten, skat? Ja, så sulten. Så er maden simpelthen serveret herovre i hjørnet, og I tænker nok, hvorfor spiser de altid sofaen? Har de ikke et spisebord? Men jo, det har vi, men vi er sådan lidt i hyggemood i dag. Vi skal simpelthen se noget film, Jamal og jeg. Vi er blevet sent færdige med arbejde. Så nu smider vi simpelthen benene op på sofaen og får noget mad. Det var sådan set alt for i dag. Jeg håber, I synes, det har været sjovt at se, hvad vi spiser på sådan en typisk hverdag. Hvis I har nogle spørgsmål, kommentarer eller noget, I gerne vil vide, så er I mere end velkommen til at smide en kommentar hernede for. Jeg sidder klar til at chatte med jer og svare på jeres spørgsmål. Ellers vil jeg bare sige tusind tak, fordi du så med på den her video. Husk at give den et like og subscribe på kanalen. Det vil jeg blive sindssygt glad for. Så må I bare have det godt, til vi ses igen på kanalen næste gang. Vi ses!